det var så lige morges, jeg har sådan noget rødt her. Kan vi ikke fjerne det? Vi det nu, vi kører noget. Okay. Hvad hedder det? velkommen til, til Browser, øh, drengenklubben, hvor jeg sørger for at svare på alle jeres pinlige spørgsmål. Så hvis I har et spørgsmål, hvor I tænker, det kan jeg ikke snakke med min storbror om, det kan jeg ikke snakke med mine forældre om, det kan jeg ikke snakke med mine venner om, send det ind til mig, så googler jeg det. Der er ingen, der tjekker, hvad jeg googler. Og programmet i dag, det handler simpelthen om, at vi har fået et spørgsmål, som hedder, hvad får drengen i puberteten? Og, øh ja og jeg tænker at jeg bare starter benhårdt ud med bare at finde ud af hvad fanden får drenge i puberteten. Hvad får drenge i pu, Så man kan til det. Puberteten. Der står noget her. Drengens kønsmodnings puberteten start, kønsmodning. Puberteten starter hos de fleste når de er 13 til 17. Først vokser testiklerne, og så penis. Og derefter vækst, spurt og øget kropsbehåring. Okay, så altså først så starter pungen, testiklerne, med at vokse. Så vokser tismanden. så begynder måske dine arme at vokse, og så begynder du at få hår under armene, hår på benene, hår på tismanden. alt det der. Så er der humørsvingninger, det kender I. Prøv at høre. det har jeg stadigvæk en gang imellem, men det var rigtig slemt, da jeg var teenager. Altså, jeg kunne, blive, jeg, kunne blive, altså jeg kunne begynde at tude, hvis jeg ikke måtte komme ned til en af mine venner, fordi vi skulle til fødselsdag hos noget familiefødselsdag eller et eller andet. Altså ens humør, det kører op og ned sådan her. Så kan man være glad, så kan man være sur, så kan man være glad. Det kører op og ned. Og så er der altså også nogen, hvor, de hvor det bliver øget øh, aggressivitet. Og det, det tror jeg, det kender jeg også godt. Altså det, der, det er måske ikke sådan noget med, at man har lyst til at slå nogen. Men for eksempel, jeg spillede meget fodbold, da jeg var teenager. Hvis vi ikke vandt det, jeg kunne blive, altså jeg har lyst til at smadre skraldspanden, jeg har lyst til at øh, kaste min cykel, punktere den, alt det der. Øh, så det kan altså også godt ske, når man er teenager, men det, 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 det falder til ro igen, bare roligt. Øh, skal vi ikke bare lige google videre her? Jeg prøver at skrive, for eksempel hvad sker der med drenge i puber? Jeg tror sgu, vi tager den her, når drengen kommer i puberteten. Vi er unge. Okay, der står her. Når drengen kommer i puberteten, du har sikkert styr på, hvad der sker med din krop, når du kommer i puberteten. Men hvad sker der egentlig med drengene og deres kroppe? Bliv klogere her. Det vil vi gerne blive klogere på. Så sidder der to flotte drenge her. Han ligner faktisk lidt mig, da jeg var øh, teenager. Har vi en hvid? Hvad står her? Så. Hvad sker der egentlig med drengen når pigernes bryster begynder at vokse, og vi får menstruation? Drenge er som regel lidt længere tid om at komme i puberteten end piger er, ja. men med årene indhenter de os. Pludselig en dag går drengens stemme i overgang. Det kan ske øh, fra den ene dag til den anden. Så er der skæg. Det er en vigtig en, dreng den her. Drenge begynder at få skæg, når de kommer i puberteten. Det starter med små dun, men senere bliver hårene kraftigere og bliver et rigtigt mandeskæg. Hårene på deres arme og deres ben og brystkast begynder at blive mørkere og kraftigere, og ligesom med pigerne får drenge også kønsbehovning, altså I begynder også at få på tissemanden. Så er der kønsorganerne. Der sker også forandringer omkring drengens kønsorganer. Penis, testiklerne, pungen vokser, og de begynder at producere sæd. Mange drenge oplever også at have sædovergang, altså de kommer om natten. Det behøver ikke at være, fordi de drømmer om noget frægt eller en flot pige for klassen. Nej, det sker oftest, hvis drengens testikler indeholder meget sæd, som sker, hvis det er længe siden de er onaneret. Super artikel. Det var meget ligesom øh, i min pubertet. Altså alt, alt sker ligesom. Men hvis vi lige skal opsummere på spørgsmålet, hvad får drenge i puberteten? Så har vi fundet ud af, at puberteten starter cirka 12-13 år. Nogle starter det lidt før, måske faktisk allerede i 10-11 års alderen. Humørsvingninger. Det er for sindssygt. Altså dit humør, det går op og ned. Du kan blive resten over, du ikke kan få kornflæks til aftensmad. Og du synes, at dine forældre er, øh, de fatter ingenting. Øh, så begynder din øh, at vokse. Det er jo godt. Det er jo super. Æh, så er der også det med skæg. Du begynder at få dun. Så er der det med din stemme. Din stemme, den går i overgang. Den kan gå fra, jeg synes bare det her, til en, jeg synes bare. Og så kan den faktisk også knække. Og min stemme, den knækker også en gang imellem. Så begynder jeg også, altså I begynder at skyde vejr. I begynder at få lange arme. I begynder at få lange ben. Der er ting med kroppen, der ikke begynder at, øh, at hænge helt sammen. Men hey, det udligner sig, når I er færdige med puberteten. Det var det vi fandt ud af i dag, så vi ses næste gang i browser. Moin.